Og velkommen til den her video. I dag skal vi åbne Lego-pakker. Sådan nogle Lego. Ja, det er sådan nogle her. Og vi har lige fået sådan en billet til en gratis tur til Legoland. Ja, men den er udløbet. Det var den 21. august i 2017. Så vi kunne seriøst have vundet. Ja, det starter godt ud. Ja, det starter det til godt. Ej, må jeg lige se. Og så fik jeg den her. Og den her. De her. Og ingen tur til Legoland. Ja, ingen tur til Legoland. Ja. Og det her, det ser også ud som om, at jeg får noget godt. Jeg tror, der er noget godt i. Ej, det er der også. Lad os prøve lige at se her. Den har vi fået før. Ja. Den har vi lige fået. Jeg fik den samme seriøst, tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Og vi har også så fået har den her. vi. Ej, en gratis tur til Legoland igen. Nej, det Ej, mener jeg. 2017 pas. Hvornår Der fik vi en gratis. Der står altså 2017. Du må lige spørge din mor bagefter. Nå, okay, men der står også 2017. Det var dårligt. Så fik vi også den her. Det er vanvittigt for at få en tur til Legoland mere. Så kan vi... Og hvis Så tager du mig med simpelthen. Ja, fordi det er jo os, der har lavet den her YouTube-video. Så fik det her. Det er nyt. Den her er god til at åbne den her. Og den her. De gode kort ligger vi her, Milas. Okay, jeg skal bare lige... Ej, det her, det var faktisk ret godt, Milas. Prøv at se her. Det var en robot. Ja. Først, det var den her. Ja. Så skal lige se her. Den logo. Og så sådan en. Okay, så tror jeg bare, vi skal åbne videre. Der. Sådan nogle her kort. Nogle dårlige nogen. Okay, nu skal I se alle kortene først. Før mig. Det her. Det var fandme godt. Ja, det var ikke nogen banord af den her video. Og lige de her dårlige kort. Det var ikke særlig gode. Okay, så har vi sådan en mand, der fisker. En dårlig en. En, der gør rent. Og så er der en havfru her. Okay, så er det klar. Og så er der sådan en godt kort her. Milas, du har lagt nogle af de gode kort her. Og så var de dårlige kort. De her. Den har vi fået. Ja, den har vi fået en gang. Ej, Så er det 2017 igen. Det er så irriterende. Vi har seriøst fået så mange i 2017. Altså, det er godt kort. Næste gang vi kommer i Legoland, så spørger om vi kunne bruge dem. De her. Man kunne kun bruge dem i 2017. Det var så irriterende. Men det er også fordi, at Du skulle bare have åbnet dem der i 2017, ikke? Jamen, der var jo helt lille, Milas. Jeg var en lille baby der. Det ser så langt ud som. Ej, det ser da godt ud. Okay, det her, den har vi haft. Så ser jeg det først. Vi har det her. Og Det her. det her. Og det her. Så er jeg færdig. Nej, du må gerne hjælpe mig. Okay. Min lillebror, han siger altid nej til, at jeg vil hjælpe ham. Så Hvis han ikke... Du får den samme, som jeg lige har fået. Den der. Ja, vi har så mange. Ej, en tur til... What? Der står 2027. 2027, det er ikke 2027. Der står 2027. Så kan jeg gøre det 2027. What the... Fuck. Nej, der står 2017, Milas. Skal jeg bare åbne den sidste? Nej, må jeg ikke... Nej, det du har fået en til. Ej, du åbner den bare. Okay. Er I klar? Det skal bare være Ej, nu. jeg fik en god ind her. Konrad, fik jeg sådan hvor her, den det var der, god. hvor den der, du havde 2017, 27, den skal vi fandme vise til din mor. Vi skal seriøst vise. Nu får jeg en ny en. Er den ny? Ja, et godt kort, en ny. Nå ja, den. Må jeg lige se den? Jeg ved ikke. Hiv. Ja, okay. Prøv at se her. Den har vi faktisk ikke fået. Det er dårligt. Så jeg vil sige tak for den her video. Vi ses i næste video. Hej. Nej, husk at like.